Hallo alle sammen, og velkommen til en afsnit herinde på Globus. Yay, Globus. Og hvis I sidder og undrer jer over, hvorfor at vi kører nogle af de samme serier i streg, det er simpelthen fordi, det får vi for en ordentlig start, så folk kan sidde og se noget andet også. Så jeg, som ikke har tid til at se de andre afsnit, har tiden nu. Det er i dag min fødselsdag i dag, den 17. august. Jeg burde lige lave en video, den sidste video, jeg lavede op i morges. Hvor jeg fortalte, at jeg faktisk havde fødselsdag. Men jeg har fødselsdag, og det betyder ikke, at I får alt muligt. Det betyder bare, at jeg er blevet gammel. Jeg fylder 20 år, og så det. Men vi sidder inde på Globus her, og jeg har faktisk fået skaffet en del penge. Og vi skal vise nogle flere ting i dag. Og det, vi sådan så skal vise, det er, at vi har fået skaffet, I kan se, at vi har skaffet 18.000, og det har vi altså kun, det, jeg har kun fået skaffet de fleste penge der med at med mine og sådan noget. Og der var sådan en ting, der slog mig. Revenant, hvorfor jeg ikke kunne tage damage, hvorfor jeg ikke kunne slå på nogen, hvorfor jeg ikke rigtig kunne dø. Men det viser sig åbenbart, at jeg har OP. Og det ved jeg ikke rigtigt om er OK, men jeg kan i hvert fald ikke dø herinde. Så jeg tager selvfølgelig også en snak med, hvad det hedder, med ejeren om det, og ser med, om det virkelig er meningen, at jeg skal have OP. Så det tror jeg nemlig ikke, det er. Fordi altså, det er ikke helt sjovt at spille spillet, hvis jeg ikke kan dø. Så skal det vores kul med en gang. Vi skal nemlig op i spawn først. Fordi hvis vi så ranker op nu, så er det jo faktisk super lækkert. Og det ville være faktisk rigtig lækkert. Men det er så sådan lidt, hvis jeg skulle have en YouTube-hytte nu, så ville det være lidt spild, fordi så har jeg allerede mange penge. Og så ville jeg skulle have den i et afsnit, og det synes jeg ikke rigtig, jeg vil. Så det er også lidt der, den ligger. Men lige få solgt det her jern engang. Bum, 400 dollars. Easy money. Men rigtig mange af jer, I efterlyser altså New Age-serien. Og det kan jeg godt forstå, I gør, men i øjeblikket, så er vi jo desværre i en rigtig irriterende rank-ups, hvor vi hele tiden skal ned og køre og klare vandlaborant, og den er simpelthen så træls. Jeg tror hele tiden, jeg dør i den. Det er simpelthen så irriterende. Og, men jeg tænker også, at vi skal prøve at ligesom kigge alle questene igennem hernede i Tropic, og så prøve ligesom at vurdere, hvad der egentlig kan betale sig. Og hvad der ikke kan betale sig. Men I kan se, lige nu bevæger jeg mig rigtig hurtigt. Det er fordi, jeg har fået de her Depth Strider på, og jeg har Respiration på. Så det er også meget lækkert. Men kan vi jo huske selv Coco Beans hernede? Eller hvad? Eller er det mig, der har misforstået et eller andet? Fordi ellers så har jeg Coco Beans for sjov. Coco Beans. Bare lige få solgt det engang. Ligesom, jeg tror ikke, jeg har nok hedder det til at kunne ranke op. Men vi er i hvert fald tæt på. Det kan jeg se, vi er meget tæt på. Okay, vi skal sådan set finde der, hvor man sælger Coco Beans. Jeg ved ikke rigtig, hvor det er henne, jeg skulle have tankerne. Jeg tænker ligesom, det var lidt hernede. Men jeg tænker, at hvis man kunne få Coco Beans, så burde man også kunne sælge Coco Beans. Ja. Men det bliver åbenbart ikke nu. Jeg ved ikke lige, hvor det skulle være, at vi kunne sælge dem henne. Og det er faktisk lidt til, at jeg ikke ved det. Det er $1,500, vi mangler. Og jeg satser altså på, hvad det hedder, et rank-up i dag. Så bare rolig, mine damer og andre damer og mennesker. Prøv at holde op med ham der, her Shadow der. Ham kan jeg faktisk, der var en, der stod og næsten gennemtæskede mig med sit svær. Og det breakede faktisk, og jeg ikke har taget et eneste damage. Og det er sådan lidt fordi det er selvfølgelig fordi jeg ikke kan dø, men det bliver også bare sådan lidt, kan jeg overhovedet dø? Og ja, det bliver sådan lidt, nå, her kunne vi købe gear. Og slagteren, han havde nogle missioner, havde han ikke? Det havde han ikke. Lad os lige se. De havde nogle missioner her, vi kan tage. Skaff. Jeg kan først tænde min team. Men hvad skulle vi skaffe? Vi skulle skaffe nogle seeds til mafiabossen. Og ham fandt jeg faktisk her forleden.
skulle skaffe 20 seats til ham, og det kan være, at det giver nok til at rank op. Tror det bare ikke, men man kan jo sige, at vi skal jo bare have fat i de ting alligevel. Men så skal vi også have fat i noget guld. Jeg ved ikke lige, hvor vi skulle få guldet fra. Har vi de 20 seats der? Vi glemte faktisk at sælge vores kul. Og vi har desværre cooked fish. Det er lidt uheldigt. Jeg har ikke sådan rigtig andet, vi kan sælge. Det er faktisk rigtig øvrigt, jeg ikke har mere end det her. Men det er også bedre at have for... altså i stedet for at have overdrevet meget. Og så bare have lige præcis nok. Fordi det er jo også lidt sjovere, synes jeg. Men jeg tror bare, skal vi prøve at hoppe herned en gang. Hvad kan man møde her? Er der en boss eller sådan noget? Der må være et eller andet siden at... jeg ved ikke, hvad der er hernede. Det skal være helt ærligt. Så ved jeg det ikke. Jeg har holdt øje lidt med de forskellige kanaler. Men op kan man i hvert fald ikke komme, åbenbart. Eller hvad? Det kan man godt. Man skal bare lige finde den rigtige vej. Han vil virkelig gerne slå mig hjem, ham der. Det er jeg godt fornemme på ham. Men vi skulle ned til mafiabossen hernede. Og det var vist hernede. Nej, det var ikke her. Og nu tager det bare en krig at komme op. Fordi nu hakker vi. Okay. Så hvis det ikke er her, så er der vist en gang. Der er en gang. Det her, det er som sagt herover. Herover skulle det være et eller andet. Det her, det er som sagt den lange vej til BM. Vi var nede i BM før. Sådan der. Så fik jeg $500. 1000 mangler vi, og... hvad kan man ellers lave hos ham? Ikke rigtig noget som sådan. Vi kan kravle op, kan vi. Og det vi så også kan gøre, det er at hvorfor quest mangler vi? Hvor kan man få guld? Det er jo så det. Det er jo det næste. Hvor kan man få guld? Det lugter lidt herinde. Okay, der kan man simpelthen sælge iron ore for mere end sådan normalt. Og jeg tænker lidt, man ville kunne komme herop, eller hvad? Nej, der er vist ikke noget her. Er der mig, der misforstår et eller andet? Jeg tænker bare, der må der være en eller anden PvP, et eller andet, som man kan... PvP i min tid, man kan få guld hernede. Der er et par quests, der indeholder guld. Så jeg går vel ud fra, at der er nogen... skal vi prøve at spørge chatten? Er der nogen, der ved, hvor man kan få guld? Er der nogen, der ved, hvor man kan få guld hen? Så prøver vi at komme med venlig sådan rød sten. Okay. Det er nok umiddelbart ikke nogen, der gør, hvis jeg skal være ærlig. Men jeg vil umiddelbart tro det herinde, eller så må det være bag herovre. Det, der måske. Jeg tror, jeg har fundet det. Håber lidt, det kan garanteret ikke deroppe, men det kan man vil sige, at vi udforsker, der kan droppe helt vildt. Og der er noget sti den her vej. Der må være noget hernede, som jeg ikke har set. Her. Der er ikke noget. Og her. Der kan vi sælge vores... ja, tak. Vi fik simpelthen... Det var her, vi solgte vores cocoa beans. Og det betyder så, at vi skal ranke op. Hvis jeg kan finde ud af fra. Vi skal simpelthen ranke op. Og det betyder sådan, at vi skal ned og unvende vores... lille bitte hytte engang. Og det betyder sådan så også, at vi skal... Jamen, det er egentlig ret tidligt, vi ranker op, synes jeg. Men det er igen med de her server her. Med tidligt rank op.
det er jo det jeg godt kan lide, det er i stedet for at du sidder stuck i den samme rank op i helt vildt lang tid, så så hænger du, så vil du faktisk ikke, så kommer du faktisk vil du faktisk hellere tilbage til de her rank ups, end du vil blive i, eller du vil være i rank up, fordi der sker mere i de små rank ups end det gør i de store rank ups. Så folk de ranker tit, og det gør ligesom at de får den her, det gør ligesom at de får den her uendelige rytme, ikke? Slash hytte on rent. Bum. Og nu har vi altså ikke nogen ting. Og så er der ikke andet end at hvad det hedder, der er ikke så mange på, og det betyder så også, at jeg kan have hele Tropic for mig selv. Og se om vi kan få nogle af de der gode kits der. Det kunne være lidt lækkert. Så er det ikke bare at sige 3, og så sige 2, og så sige break up. GG. Så fik vi altså simpelthen ranket op, og de er åbenbart ulovlige, de der tre personer, så de bliver hurtigt fjernet. Man kan tage alle kidsene herop også, og det synes jeg faktisk er ret nice. Ja. Shit, det var lige pludselig rigtig meget. Men vi har vi brug for alle de her ting? Jeg tror ikke, vi har brug for alle de der økser der. Hvis jeg skal være ærlig. Kit rejsende. Dykker. Okay. Velkommen til Taiga. Og inden vi sådan rigtig kommer i gang, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du så med. Og hvis du kunne lide det her afsnit, så husk at smide et ekstra lille bitte like til mig. Og ja. Så må I have en fantastisk dag derude, og så fortsætter vi vores rejse i Taiga næste gang. Hej hej.